2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Der Rosenbecker auf Noahstraße. Er bäckt den Kuchen, aber nicht Berliners. Ja. Heul! Ja. Traitor! Warum? Weil du backen Judenkuchen, aber nicht Berliner! Aber ich verstehe nicht. Die einzige Sache, die ist zu backen Judenkuchen. Sie nicht stirben müssen Sie ein Berliner backen. Kranke Wahlen tut dann. Gute Wahl. Schön. Jeg optager bare lidt. Heul! Ja. Men så skal du så sige. Ich tror ikke bare, det er for... Aber ich bin nix geil. Vil du se mig stå der i? Det var den der, ikke? Jo. Fint, lad os gå ind her. Reager. Vi skal lige til sidst til en om. Der er også en, der hedder Chicken. Nej, Bugs Nerdface, det er når du koncentrerer dig om computer, så det. I'm a fucking nerd. Og til over nu, så får jeg ikke. Det er allerede sket. Så kan han spole tilbage, hver gang han op til. Jo. Hvad har I sat den til? Nå, det er fordi, den er fedt. Du skal lige trykke... Her. Indhen. Lad os se, hvad der er ved hans instrument. Sort. Må jeg se din mund måske så? Ja. Ja, Rosenstein. Der er jo så skal der. Og det vent. Jeg skal lige have noget lys i night vision. MP3. Ja. Nej, okay. Det er en tunge. Det er i hvert fald helt sikkert en tunge, det Må der. jeg lige prøve at se lige? Betrayer. Hvad gør vi? Du skal lige zoome lidt ud. Og zoome helt ud. Her er jeg nu. You are a Deutsch, a German. Betrayer. Ikke bak. Bak. Prøv at slik dig selv i næsen. Ja, Sie sind ein deutsches Betrader. Min lever, det er sovseskin. Jo, nej.